Først laver vi et koordinatsystem. Derefter tegner vi 2 punkter. Og herefter grafen. Så finder vi B ved at se, hvor grafen skærer i y-aksen. Og det er cirka ved minus 3. Så finder vi A ved at gå 1 ud og op til vi rammer grafen. Ja. Og så skal vi have navngivet punkterne. Den ene hedder x1, y1. Og den anden hedder x2, y2. Så det vil sige y i lige med ax plus b. Plus b. Derefter skriver vi y1 i lige med a gange x plus b. Og derefter skriver vi y2 i lige med a gange x2 plus b. Det er det samme som y2 minus y1 i lige med a gange x2 plus b i lige med, minus, og så start parentes, a gange x, 1, x1, ja, plus b. Minus y1 i lige med a gange x2 i lige med a gange x1. Hvad? Ja. Og så er parentesen, fjernet. Så siger vi y2 minus y1 lige mod a gange 2 minus a gange x1. Og så har vi fjernet b'erne. Derefter skriver vi y2 minus y1 i lige mod a divideret start parentes x2 minus x1. Ja. Herefter dividerer vi x2 minus x1 med 2. Og så har vi så facit, så det vil sige, at det er... Så her er vores regneeksempel, og vi har vores 2 punkter, som er 2,6 og 3,10. Først så skal vi lige finde ud af, hvordan vi gør det, og det gør vi ved at skrive a i lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det giver så a i lig med 10 minus 6 divideret med 3 minus 2, og det giver 4 førstedele. Og det giver så 4.